Selvom Danmark konsekvent rangerer som et af verdens mindst korrupte lande, eksisterer korruption stadig i forskellige former. Ja, og jeg tror primært som bestikkelse af nepotisme, underslæb og misbrug af offentlige midler. Alle er korrupt, alle er korrupt, alle er korrupt, alle er korrupt, alle er korrupt. De siger du skal have nogle rigtige uddannelse, før du kan snakke med om noget som helst. Men jeg har læst på det, alle er korrupt. De siger du skal have de rigtige forbindelser, før du kan få den position du vil. Men jeg har læst på det, alle er korrupt. Alle er korrupt, alle er korrupt, alle er korrupt, alle er korrupt, alle er korrupt. Ja, og jeg tror det ikke, men jeg ved. Og jeg tror det ikke, men jeg ved.